Hi guys, det er det første look af Sakuba 2 på PlayStation Vita på dansk. Du kan se her, det spil. Se. Det er faktisk mærkeligt. Det tager ret lidt megabyte, gigabyte jeg mener. Og begge spillene i sand kan du få et 4 GB kort. Og det virker så godt. Så det er ud. Og det cool er her er at når you går til controls, funktioner, det går. Se? Det bliver sweet finge. Jeg burde få til det. Det er på PlayStation Store lige nu. I dag kom det ud. Men det er ret. Vi er heldige her i Europa. Vi får det allerførst. Det tager lange tid indtil det andre får det. Tak.